I den her video, der skal vi kigge på min sneaker collection. Jeg har samlet sneakers i omkring 2-3 år nu, og jeg har altid elsket sneakers. For mig så startede det, da jeg var omkring 10 år gammel og begyndte til basketball. Ballin' like Curry. Men det er kun de sidste 2-3 år, at det er gået rigtig, rigtig stærkt. Det er mest fordi, at de sidste 2-3 år har været min sabbatår, hvor jeg kunne arbejde fuldtid. Og så har jeg kunne spare op og have råd til alle de her sneakers, som jeg har her. Næsten alle mine sneakers, de er købt på nettet. Nogle er købt på DBA, nogle er købt på Facebook. Og en ting, der altid er nederen, det er, at man kan blive snydt inde på internettet. Enten så får man noget, der er i værre stand end det, man havde aftalt, eller så får man slet ikke det, man har betalt for. Og det er faktisk et kæmpe problem, når man handler mellem private. Så derfor så har jeg lavet et samarbejde sammen med SimplePay, hvor en af jer derude kan vinde et helt gratis par Panda Dunks i din helt egen størrelse. SimplePay er ligesom en helt normal pengeoverførsel, men bare hvor SimplePay de passer på dine penge, indtil du har godkendt det, du betaler for. Lad os sige, du finder et par lækre sneakers ind på Facebook, og du skriver til sælgeren, at du gerne vil købe dem. I stedet for at sende pengene direkte til sælgeren, og så risikere at blive snydt, så laver du i stedet for en handelsanmodning inde på SimplePay. Du sender pengene, SimplePay de holder på pengene, indtil du har modtaget varen, og når du har godkendt varen, så får sælger pengene. Det er super nemt og sikkert, og hvis der skulle ske noget med din vare under fragt, jamen så er du beskyttet af SimplePays forsikringspartner. SimplePay de er jo et godkendt af Finansstyrelsen, hvilket betyder, at de skal holde en super høj standard i forhold til at passe på dine penge. Og for at gøre det lidt sjovere, så udlodder vi et gratis par Panda Dunks i din helt egen størrelse. Du skal bare oprette dig i linket i beskrivelsen. Det er meget vigtigt, at du bruger det link i beskrivelsen, ellers får du ikke noget lod i lodtrækningen. Og hvis du kunne tænke dig flere lodder, så får du også et lod hver gang du laver en handel ind på SimplePay. Så handel løs og held og lykke derude. Nå, lad os komme i gang med at kigge på mine sneakers. Allerførste sko er den her sko. Et par Nike SB Dunk Sandy Bodega. Den her sko, den har en helt speciel historie. Den er nemlig baseret på en anden sko, nemlig de sko, der hedder eBay Dunks. Nike eBay Dunks er nok de sjældneste sko i hele verden, for der findes kun et par. eBay Dunksene kunne du købe på en speciel auktion, som Nike de holdt på hjemmesiden eBay, og det gjorde de for at samle penge ind til velgørenhed. Det var en anonym køber, som vandt den her auktion, og han endte med at give $30,000 for den her eBay Dunk. I alt så blev der produceret omkring 3-4 par af de her eBay Dunks, fordi man altid laver nogle prøvepar, inden man laver den færdige udgivelse. De testversioner af den her eBay Dunk blev så skåret i stykker, og det gjorde man for at gøre vinderen af auktionens par til det eneste par i hele verden. Som sagt, så var vinderen af auktionen anonym, men senere så kom det frem, at det var faktisk Sandy Bodega, som havde været den anonyme hele tiden. Sandy Bodega, han døde desværre kraft i halsen for nogle år siden, så man har lavet den her sko til hyldest for ham og alt det, han gjorde for Nike SB. Den næste sko, det er faktisk også en sko, der er en hyldest til en speciel person. Den er en hyldest til ham, der hedder Keith Hufnagel. Skoen her har nogle detaljer, der hylder både Keith og hans mærke Huff. Til at starte med, så har vi det lille Huff-logo på snuden her, og så det lille metalswoosh. Bag på skoen, så har vi faktisk teksten Keith Forever, selvfølgelig til at hylde Keith. Og som en sidste detalje, så kan du faktisk skære det her panel op for at vise et specielt tie-dye-mønster, der er indenunder, hvilket faktisk ser sindssygt fedt ud på den her sko. Næste sko er den her Nike SB Dunk. Det er også en Nike SB Dunk. Det er et par Nike SB Dunk Mummy. Den her sko er ligesom dens navn, lige hvad den skal ligne, nemlig en mumie. Nike SB, de plejer altid at lave en sko med Halloween som tema, som altid bliver udgivet, selvfølgelig til Halloween. Der er en masse syninger oven på skoen, så det ligner, at skoen er bundet ind i det her stof. Bagtil så har vi faktisk nogle øjne fra den her mumie. Og for at det ikke skal være løgn, så lyser de også i mørk. Næste sko, det er en sko, der er lavet i samarbejde med en butik, nemlig den butik, der hedder Armand Manier. Jeg elsker den her sko, især fordi materialerne, de er super lækre. Materialerne har nemlig den her luksuriøse følelse, som går igen uden på skoen, men også indeni. Den har det her silkeagtige krydsede mønster indeni, og så har den den her cremefarvede undertone, som spiller sindssygt godt med resten af farverne. Udover det, så er der faktisk en lille skjult besked. Der står nemlig, "It's not about the shoes, it's about where you're going." Hvilket er en rigtig, rigtig god citat. En anden sko, jeg er sindssygt glad for at have i min kollektion, det er den her Jordan 4 i samarbejde med Union LA. Union, det er en butik fra Los Angeles, og jeg
elsker farverne på den her sko. En anden fed ting ved den her sko, det er, at du ser den ikke rigtig særligt tit her i Danmark. Og det er fordi, at den her sko, den blev kun udgivet i USA. Det har også gjort, at det har været sindssygt svært for mig at finde den her sko. For ikke at snakke om at finde den i min egen størrelse. En anden fed detalje ved den her sko, det er, at pløsen her, den er faktisk syet sammen. Kan du se, der er de her små gule syninger, som holder pløsen nedad. Det har man gjort, fordi man har lavet et lille shout-out til det, man gjorde i gamle dage. Gamle dage, der plejede man faktisk at tage sin Jordan 4-model og folde nedad. Jeg tror bedre, jeg kan lide den normale pløs, så jeg kommer nok til at fjerne den her syning, når jeg bruger dem engang. De næste sko, det er også et par Jordan 4. Det er et par Jordan 4 i samarbejde med Off-White. De her, de er nok de mest stilrene sko, jeg har i min collection. De er også sindssygt sjældne. Jeg har ikke så meget andet at sige, end jeg er sindssygt glad for at have dem. De her sko er et samarbejde med det skatermærke, næsten alle kender, nemlig Supreme. Det er en Supreme Nike SB Dunk i den sorte farve. Jeg har faktisk også de blå liggende. Lige her. Nike, de lavede den her sko for mange år siden sammen med Supreme også, bare i en høj version. De er også hjernedødt fede, men de er bare så svære at få fat i. Der er de her lidt nemmere. De er svære at få fat i, men de er lidt nemmere at få fat i. Skoene her er egentlig basic nok i farverne. Der findes også to andre farver. Der findes nemlig grøn og brun. Og den prøver jeg faktisk også at få fat i. Jeg prøver at samle hele sættet. Så hvis du har den grønne eller den brune i størrelse 42,5, så skriv lige til mig. Okay. En af de mest eftertragtede sko, som blev udgivet i nyere tid, hvis man kan kalde det. Et par Nike SB Dunk Travis Scott. Så den her sko er uden tvivl nok en af de mest hypede sko siden 2020. Den kom ud i 2020, skulle jeg gerne mene. Var det 2019? Det har enten været 2019 eller 2020. Skoen her har et sindssygt fedt design i min mening. Der er det her mørkeblå paisley-mønster på overdelen, det stribede design i midten, det sorte swoosh, og så er det faktisk lyserødt på indersiden. Snørbåndene kommer i det her ræb. Der findes også sorte og pink snørbånd. Og udover det, så kan den her overdel faktisk skæres op, så der kommer et nyt mønster indenunder. Jeg kan lige vise jer, hvordan de ser ud lige her. Den næste sko, jeg har, det er den her Nike SB Dunk High Atlas. Den er baseret på en sko, som Nike de skulle fragte fra deres fabrikker ud til deres butikker. Men under den her skibsfragt, så faldt containeren med alle de sko, at de skulle fragte ud i vandet. Senere hen, så begyndte den her sko at dukke op på forskellige strande omkring i verden. Og fordi at den sko, den havde ligget i sollys og i saltvand, så var læderet helt tørt og krakeleret, og skoen var helt gul. Den sko, jeg snakker om, det er en Jordan Flight model. Jeg kan lige vise jer en af de sko, som blev fundet på en af de strande, jeg snakkede om. Og man kan tydeligt se, hvor designet hænger sammen mellem den sko og den her sko. Den her sko har nemlig også det her slitte look på læderet, og så har man malet sålen gul for at give den den her gullige detalje, som solen har givet den anden sko. Næste sko, det er også en Jordan. Nej, det er ikke en Jordan. Det er en Nike SB Dunk High. Den her sko, den er baseret på vores allesammen yndlingsplante, nemlig cannabis. Og skoen hedder Strawberry Cough, som er en slags sort inden for cannabisplanter. Den her sko, den har også en detalje, som fik den i problemer i allerførste omgang. Det er nemlig det her jordbær, der er på hælen, som hoster. Så man kan se, så er der et jordbær, og det hoster. Og problemet med det, det var, at skoen her, den skulle udgives i 2020, men så kom corona. Fordi der er den her figur, der hoster, så følte Nike, at det ville være rimelig upassende at udgive skoen, når nu der var så stor en pandemi i verden. Hvilket selvfølgelig også gav sindssygt god mening, fordi corona er jo en virus, der rammer dig i lungerne og får dig til at hoste. Der var sindssygt mange, der troede, at den her sko aldrig ville komme ud, men det gjorde den altså bare et år efter i 2021. Den her sko, den har også en lille fed detalje. Den har nemlig en lille lomme, hvor du kan gemme dit stash ned i. Den her sko er et par Jordan 11 i Jubilee. Det her, det er min basketballsko. Det er den her sko, jeg tager på, når drengene de skriver til mig, og de gerne lige vil have flækket ankler i basketball. Det er egentlig en sindssygt fed sko. Jeg kan 100% anbefale den at spille basketball i. De er bare lidt små i størrelsen. De kniver mig lidt i tæerne. Okay, så den her sko, den er også rimelig speciel. Det er nemlig et par Nike SB Dunk i samarbejde med The Band, der hedder Grateful Dead. Den her sko, den er selvfølgelig speciel, fordi den har så meget pels ovenpå sig. Der er rigtig mange, der synes, den her sko, den ligner en bamse eller en bjørn, og det giver også rigtig god mening. Fordi den her sko, den er lavet efter Grateful Dead's maskotter. Deres maskotter er nemlig de her dansende bjørne, og man kan se en af de her dansende bjørne på pløsen her. Så man har lavet skoen efter den her bjørn, og så har man også lavet den efter den her bjørn og den orange bjørn. Grateful Dead, de var også et band, som var rimelig glade for, at du ved... Jabba dabba. Do. Du har nemlig den her lynlås i pløsen, så du kan gemme alle mulige ting og sager. Den næste sko, den er rimelig kedelig, når man kigger på den allerførste gang. Men hvis man bare giver den lidt kærlighed. Så du kan også proppe den i mikrobølgeovnen, og så bliver hele skoen til alle mulige forskellige farver. Jeg plejer bare at bruge min hånd. Man kan også
knup den lidt, og så bliver det sådan lidt voldsommere. Jeg har seriøst kun købt den her sko for at lege med det der. Så den her sko, den er lavet i et samarbejde med en kunstner, der hedder Piet Parra. Den her sko, den er dækket i det her abstrakte mønster, som Piet Parra, han er sindssygt kendt for. Swooshet, det er også meget kortere end normalt. Det er bare sådan et flyvende swoosh, som sidder på midten. Det synes jeg faktisk er sygt clean. Og udover den her sko, så har jeg faktisk et tæppe, der passer til. Så det her tæppe, det er lavet sammen med skoen, og det er egentlig sindssygt sjældent, det her tæppe. Af hvad jeg har hørt, så er der kun lavet 50-100 stykker. Sådan her tæppe går nok for 7-8.000 kroner i sig selv, fordi det er så sjældent og eftertragtet. Tæppet her, det fik jeg, fordi jeg var den allerførste Jeg var den allerførste i køen til at købe de her sko. Næste sko her, den er den her Nike SB Dunk, der er i samarbejde med det mærke, der hedder Diamond Supply. Det er faktisk en skateshop. Lidt ligesom Supreme Dunksene, så har den det her krokodilleagtige skin ovenpå. Nok den fedeste ting ved den her sko, det er, at man kan pille swooshet af. Og bagtil, så kan man flippe den her op af, hvor der står Diamond. Jeg synes, det er sindssygt fede detaljer. Jeg elsker, når man kan lege med sine sko. En sko, som virkelig er den sko, som jeg skal have på rigtig meget til sommer, det er de her par Jordan 1 i samarbejde med Travis Reverse Mocha. Der er ikke så meget at sige til den her sko. Der er sindssygt mange, der kender den. Den har det her klassiske reverse swoosh, som Travis han er kendt for. En sommerbanger, hvis du spørger mig. Næste sko er sådan lidt en What the Flip. What the Flip. Det er nemlig en sko, der hedder What the Paul. Og det er en rimelig sådan random sko, hvis man skulle kalde den noget. Den her sko, den er lavet sammen med en kendt skater, som hedder Paul Rodriguez. Eller bliver kaldt P-Rod oftest. P-Rod har sammen med Nike lavet en masse sko igennem tiden. Og for at hylde deres samarbejde igennem tiden, så har man lavet den her sko. Jeg kan lige vise jer et hjul af alle de sko, som har været med til at lave den her sko. Det bliver næsten til en helt ny sko, lige meget hvad vinkel du ser fra. Så siger I, boom, nye sko. Udover det, så er Paul Rodriguez mexikaner, hvilket jeg også selv er. Så jeg føler, at den her sko, den er lidt ekstra speciel, når jeg har den på. Okay, jeg ved godt, jeg kaldte den der Travis Jordan 1 for sommerskoen. Men det her, det er også en sommerbanger, hvis du ikke skal have en lige så dyr sko. Det er nemlig den her Air Max 1 i samarbejde med Pata. Den her sko, den har bølger som tema. Og det er derfor, du kan se de her bølger på fronten. Jeg har faktisk også den orange version. Den ser sådan her ud. Men jeg er blevet lidt gladere for den hvide version. Den passer bare til lidt mere. Så den her sko er en Jordan 3'er i samarbejde med Amanda. Det her, det er deres Jordan 3'er. Den her sko, den har også et super luksuriøst design. Men skoen, den kommer bare i en lidt mere clean, hvid colorway. Materialerne er selvfølgelig i sindssygt god kvalitet. Lidt ligesom det andet par. Jeg er normalt ikke sådan super meget ind til Jordan 3'er, men de her sko, de er bare sindssygt clean, og er faktisk en af mine favoritter. Det her, det er en af de helt gamle sko. Det er nemlig et par Nike SB Dunk Purple Pigeon. Den er faktisk fra 2006, og det gør den også sindssygt svær at finde i dag. Den næste sko, det er et par, der hedder Nike SB Dunk Orange Laser. Men der er også mange, der kalder dem her for Lakers Dunks. Og det er selvfølgelig fordi, at den har samme farver som NBA-holdet Los Angeles Lakers. En sjov ting ved den her sko, det er, at hver gang Los Angeles Lakers, de klarer sig godt i NBA, så stiger den her sko faktisk i pris. Sidst da Lakers, de var i finalerne, så var den her sko 1000 kroner mere værd. Du kan næsten kalde den her sko for en odds-coupon, så meget den stiger og falder i pris. Den her sko, den er lidt mere speciel for mig. Det er en sko, jeg faktisk fik sammen med min far. Det her, det er et par Jordan 1 Hyper Royal, og de er lidt specielle, fordi at det var en sko, jeg fik sammen med min far. Jeg fik at vide, at skoen her vil blive udgivet i Foot Locker på Strøget. Så jeg havde pakket min taske, jeg havde pakket min campingstol, og så sagde jeg til min far, okay far, jeg smutter til København, jeg skal købe sko. Hvilket jeg har gjort mange gange på det tidspunkt. Og så spurgte min far mig, om han ikke måtte tage med. Så jeg sagde til ham, vamonos, lad os tage afsted. Så mig og min far, vi endte med at vente i 22 timer for at få fat i et par hver. Og det var møj fedt bare at hænge ud med ham og mine venner og stå i kø. Det er en sko, der altid vil minde mig om min far, som vil være i min kollektion for evigt. Næste Jordan er et par Jordan 1 Lost and Found. Den her sko, den er baseret på den allerførste Jordan, som Michael Jordan han spillede i tilbage i 1985. Og skoen, den er lavet, så den skal ligne en af de originale par fra 1985. Så man har givet den det her totalt slitte og gamle look. Selve kassen, den ser også gammel og slidt ud. Man kan se de slitte detaljer, der er lidt tilbudsmærker på, og hvis man kigger ind i boksen, så er der faktisk gamle reklamer for de Jordan sko tilbage i 1985. Udover det, så følger der sådan en her original kvittering med. Det er selvfølgelig ikke en rigtig kvittering, men den skal ligne de kvitteringer, man havde i gamle dage, hvor man skrev dem i hånden. Og det synes jeg bare er en sindssygt fed detalje. En anden favorit, jeg også har i min kollektion, det er de her Jordan 1 Storm Blue. Skoen her, den blev udgivet i 2015, og der var man rimelig ligeglad med den. Der var ikke rigtig nogen, der gad have den. Den gik ikke rigtig for nogen penge. I dag, der er den super eftertragtet, fordi den er gået hen og blevet sjælden, og det er rigtig svært at finde den faktisk. Den her sko er en Nike SB Dunk Joe Strummer, kalder man den. Man kalder den her sko Joe Strummer.
Strummer, fordi at Joe Strummer, han er forsangeren af et band, der hedder The Clash. Og den her sko, den skal simpelthen ligne hans guitar. Jeg kan lige fyre et billede af gitaren, og så kan man se skoen, og så kan I se sammenligningen. Ja, det er et par Nike SB Dunk Orange Lobster, en sko, der faktisk er kommet ud her for nylig. Den hedder Orange Lobster, fordi den selvfølgelig skal ligne en orange hummer, og jeg har faktisk lavet en hel video om den her, fordi jeg stod i kø i 26 timer for at få den. Udover det, så kom jeg i nyhederne på grund af den her sko, og som sagt, så har jeg lavet en hel video omkring det, så hvis du gerne vil se den, så kan du trykke lige her. Husk at deltage i konkurrencen, hvor du kan vinde et par Panda Dunks med SimplePay. I skal bare oprette jer på SimplePay nede i beskrivelsen. Udover det, tak fordi I så med, og så ses vi til allernæste gang.